var ikke sådan sammen. Lad mig være. Jeg kan begynde at græde lidt. Bare lad mig være. Jeg skal bare til arbejde. Fuck. Ja, hej, du vil jo gerne til en jobsamtale, ikke også? Og så vil jeg gerne vide, hvad det er, du kan. Nej, hvad hedder du egentlig? Hvad hedder du? Troels Nielsen. Ja, se, det havde jeg også en gang i Hapster, der hed det. Det er meget sjovt. Hvad kan du sådan ren arbejdsmæssigt? Hvad kan du der, hva'? Jeg kan æblestabling og Æblestabling, ja. så kan jeg... Så nogle gange kan jeg også godt lære at spille på harpe. Det kunne også være en god ting. Jeg ser harpe, nej, det gider vi ikke. Det er udelukket. Nå. Hvad går du sådan til i din fritid? Altså sport eller sådan noget, hvis du går til sådan noget? Sport, det vil jeg ikke. Jeg går til harpe og skak. Ja, det lyder jo ganske interessant. Jeg lærte mit hamster engang at spille skak. Det var kraftedeme hyggeligt. Det er det eneste, jeg havde. Nå. Ja, men hvad tror du lige, at du kan få lov til at få det her job i Føtex? Det kan jeg på den måde, at jeg er en mand, der kan tiltrække kunder. Jeg synes, der tiltrækker mange folk. Måske ikke det gode, men jeg tiltrækker folk. Og så er jeg god til at stabe æbler, for eksempel, og god til at lægge varer på plads. Og så er jeg også ret hurtig på fingrene, fordi jeg jo går til skak. Så kan jeg sådan hurtigt rykke på tingene og sådan noget, sådan få dem kørt over, og så bruge dem på for eksempel barne, når jeg scanner dem. Det er fint. Ja, jeg kigger på det. Vi ses. Hej. Hvor bliver Troels af, mand? Hej, Troels Nielsen. Hej, Michael. Velkommen til vores Føtex musiklager. Det er sådan, at du skal sætte en pris på varerne, og så skal jeg så bedømme, hvor rigtige de er angående priserne. Så vi starter her ved dette Roland keyboard. Hvad vil du give for sådan et her? Det er jo god kvalitet, Det tror er jeg. super god kvalitet. Det er Roland, kan jeg sige. Roland. Ja, det er et godt mærke. Det er et rigtig godt mærke. Så vil jeg skyde på et par 3.000 kroner. Der kan jeg så sige, at vi skal højere op. 7. Ja, der har du helt ret. Den koster 7.139. Det er en rigtig god pris, den har her. Så skal vi... Undskyld, jeg er forkølet. Det er som alt helt fint. Så har vi her en elgitar. Det ser jo fint ud. Det Og- ligner lidt en piano. Piano og et klaver. Nå, det var ikke så godt. Nej, vi kan sige, at du skal ikke ansættes i musikafdelingen. Men så er der også den her højtaler sammen med det her. Det sælger vi sådan 2 og 2 sammen. Hvor meget vil du give for det? For højtaleren, Til sammen. så ville det skulle være et par 5.000. Det vil jeg sige, guitaren kostede for sig selv. Så må det jo være et par 7.500. Ja, det er også helt rigtigt. 7.757. Så kommer vi over til den her. Nej. Nå. Det er blevet brugt af den danske trommeslager. Ham fra Metallica! Nej, det er blevet såmænd brugt af den bedste, også forsanger. Det må være ham fra Metallica. Det er Anders Nerup. Ham kan jeg godt huske. Ja, Det er jo fantastisk. han har brugt det her. Det er rigtig flot. 18.000. 18.000. Der har du kraftigt helt ret. Ja. Anders, jeg må simpelthen lige lugte. Det er jo fantastisk. Ja. Det er nemlig rigtigt. Så bliver jeg nødt til at spille på Roland-klaveret. Det må du også meget gerne. Er I klar? 1, 2, 1, 2, 3.
Hvordan vidste du det? Bare et øre. For Det er god jo musik. fantastisk. Vil du ikke synge? Mig? Ja. Selvfølgelig. Tak. Klar. Så starter vi. 1, 2, 3. Let's go to the beach, let's go get away. They say what they're gonna say. Have a drink, clank, found about life. Averages like me, time to come by. The patrol, on, let's go get it out. The sound, on, yes, something that's on. Listen to, free, leave a good tip. I'ma blow up my money, don't get too shit. I'm on the floor. I love to dance if you want more. Then here I am, get on the floor. Så har vi fundet. Det var fint, men hvad er det for en toneart? Hvad er det for en toneart? Det er vist G-mol. Nej, det er C-mol. Det er G-mol, du skal synge, ikke C-mol. Undskyld! Skål med dig. Nej, jeg vil sige... Nej, vent! Det var simpelthen så smukt. Ved du hvad? Du er sød, mand! Ja! Giv mig en krammer! Giv mig en krammer! Nu kan det være, at vi har mobbet med. Vi har fået job i Føtex. Det er bølgerne. Det er bølgerne. Ui. Jeg har sønnet over for, hvad jeg har gjort for dig. Jeg er ligeglad. Jeg har sønnet. Please, det kan godt være, at du ikke er tilbage først. Jeg kommer aldrig tilbage. Jeg handler der aldrig. Nej, det ved jeg godt. Men Jeg i det er mindste... en tunefest. Ja, men i det mindste, bare sig, at jeg har tilgivet. Du er tilgivet. Tusind tak. Det er fint nok. Men kommer jeg har aldrig. sønnet over, hvad Der er folk, der kan lide mig nu. Ja, vi ser.